God aften, klokken er 21. Her er nyhederne for TV-avisen. Danmarks befolkning skal i morgen stemme om, hvorvidt de mener, at vi enten skal forlade eller blive i EU. Vi står nu om til Una Laura Jepsen fra Enhedslisten. Hvad mener I, at danskerne bør stemme til valget i morgen? Enhedslisten anbefaler at stemme ja til at forlade EU. EU prioriterer det frie marked højere end sundhed, miljø og velfærd. Enhedslisten prioriterer derimod mennesker og natur højest. Derfor arbejder vi for et brud med EU's indre marked og for, at et hvert EU-land selv skal have ret til at vedtage bedre regler end EU's. Vi og mange andre mener, at EU er elitært, lukket og geografisk fjernt. Storbritanniens udmeldelse er en reaktion på dette. Vi ønsker i stedet, at man som borger aktivt kan påvirke de beslutninger, der har indflydelse på ens egen hverdag. Hvad kan man så gøre for at sikre dette? Det kræver mere magt til nationale parlamenter og mindre magt til EU's embedsmænd. Tak til Una Jepsen. Vi står nu om til Nanna Bøgegaard Børsen fra Radikale Venstre. Vi mener, at de udfordringer, vi står overfor i dag, løses bedst ved et stærkt forpligtende internationalt samarbejde. Vi vil ikke kunne løse problemer som flygtningekrisen og klimaforandringerne selv, og har derfor brug for EU's opbakning. Ved at være en del af EU er vi med til at bestemme klodens fremtid. Mener jeg også, at vi skal blive i EU, hvis Danmarks 4 forbehold skaber problemer og derfor må afskaffes? Vi har nu haft disse forbehold siden 1993, og de har spændt ben for os lige siden. Også for Radikale Venstre mener, at vi skal være fuldt ud og helt med i EU, så derfor bør vi afskaffe de 4 forbehold.